Velkommen til Europavalgsmødet, velkommen til medlemmerne, og velkommen til seerne, og specielt velkommen til statsministeren, som skal afrapportere fra rådsmødet den 22. og 23. juni. Og ordet er dit, statsminister. Værsgo. Tak for det. Hilser også alle medlemmerne af udvalget her. Og vi nu redegør for forløbet af det europæiske rådsmøde den 22. og 23. juni. Det vil være til stor overraskelse for de tilstedeværende, hvad jeg nu vil sige, i lyset af, at vi lige har haft møde i udenrigspolitiske nævn. Men det rokker jo ikke ved, at der var en møde sidste uge, den 22. og 23. Det forløb helt uden konflikter og med fokus på at skabe fremskridt inden for de tre hovedprioriteter, som blev fastlagt i Bratislava i september sidste år, nemlig 1. sikkerhed, 2. vækst, beskæftigelse og 3. migration. Fokus på mødet var jo blandt andet derfor terrorbekæmpelse, forstærket forsvarssamarbejde, EU's handelspolitik, inklusive spørgsmål om screening af udenlandske investeringer i strategiske sektorer, samt migration. Det havde også en drøftelse af eksterne relationer, hvor fokus særligt var på Rusland-sanktionerne, Tyrkiet, USA og Paris-aftalen. Og så havde vi på kanten af topmødet en drøftelse i EU-27-kredsen om forhandlingerne med Storbritannien, som startede den 19. juni, altså mandagen op til det her topmøde. Og derudover træffede vi også beslutningen om, hvor de to agenturer, der i dag er placeret i London, ikke hvor de skal flyttes hen, men efter hvilken procedure vi skal beslutte at udflytte dem. Så det er en relativt omfangsrig dagsorden. Første par ord om det europæiske råds møde. For så vidt angår drøftelsen om sikkerhed, så var der opbakning til at styrke den indre sikkerhed, øge indsatsen mod terrorisme. I forhold til den eksterne sikkerhed og forsvar var der bred enighed om at videreudvikle en fælles forsvarspolitik. Det gælder især i forhold til at forbedre vilkårene for europæisk forsvarsindustri og i forhold til at iværksætte et forstærket permanent struktureret samarbejde i overensstemmelse med de deltagende medlemslandes nationale forsvarsplanlægning og forpligtelser i NATO og FN. Så det forløb sådan set helt på linje med det, jeg også redegjorde for, var forventningen, da jeg var her sidst. Under drøftelsen om job, vækst og konkurrenceevne vedtog vi blandt andet konklusion om det indre marked, det digitale indre marked, energiunionen, det europæiske semester, den europæiske fond for strategiske investeringer og handelspolitikken. Der var en drøftelse om handelspolitikken, og her lagde mange vægt på, at EU skal have bedre værktøjer til at håndtere dumping og anden konkurrenceforvridende adfærd, og vi skal lægge mere vægt på gensidighed i relationer med tredjelande. Og det er jeg jo for så vidt ikke uenig i. Vi skal ikke være naive i vores relationer med tredjelande. Og vi skal selvfølgelig have den tilgang, at hvis vi giver adgang til vores markeder, så skal vi også bede om tilsvarende adgang til andres. For eksempel på et område som offentligt indkøb. Men det handler om at finde en balance mellem ikke at være naiv og så omvendt ikke blive protektionistisk. For hvis man driver det her synspunkt for vidt, så risikerer man i hvert fald at udvikle en undskyldning for protektionisme, og det har vi ingen interesse i, for frihandel bidrager grundlæggende til at gøre både Danmark og EU rigere. EU må derfor ikke lukke sig om sig selv, og det var vi også flere, der understregede på møde. Det samme gælder helt specifikt i forhold til det her spørgsmål om screening af udenlandske investeringer i strategiske sektorer, som jo særligt Frankrig, Tyskland og Italien pressede på for under topmødet, og hvor jeg på linje med en række andre lande gav udtryk for, at jeg ikke umiddelbart er tilhænger af en sådan screening. Vi har brug for udenlandske investeringer, og en screeningsmekanisme må ikke kunne bruges til at lukke af for investeringer og beskytte europæiske virksomheder, som ikke er konkurrencedygtige, altså til bare at cementere noget uproduktivt. Når det er sagt, så er der selvfølgelig også nogle pointer her, som fortjener en god diskussion. Fordi der kan bestemt være situationer, hvor der er god grund til at overveje, om udenlandske opkøb af virksomheder tjener vores strategiske og sikkerhedsmæssige interesser. Det kan for eksempel gælde opkøb af forskellige former for infrastruktur, og særligt hvis der er uklarhed om, hvem der egentlig står bag opkøbene, er der statslige interesser involveret eller andet. Altså igen, vi skal ikke være naive. Og derfor er det også meget fint, og det er meget tilfreds med, at konklusionen blev, at kommissionen nu skal analysere spørgsmålet om udenlandske investeringer i strategiske sektorer nærmere. Under drøftelsen om migration redegjorde udenrigsrepræsentanten blandt andet for arbejdet med tilbagesendelsesaftaler med oprindelseslandene. Vi havde også en drøftelse af situationen på den centrale Middelhavsrute,
og var enige om at styrke indsatsen og sikre fuld gennemførelse af de beslutninger, vi allerede har truffet. Og det gælder jo ikke mindst erklæringen fra topmødet på Malta. Drøftelserne vedrørende reform af EU's asylsystem var relativt kort og fulgte de på alle måder velkendte skillelinjer i forhold til spørgsmål om omfordeling. Og derfor var den enighed, der var, også en enighed om at vende tilbage til sagen på et kommende møde i Europæiske Råd. Under drøftelserne om EU's eksterne relationer gav den tyske kansler og den franske præsident en status for implementeringen af Minsk-aftalen. Og i lyset af situationen i det østlige Ukraine og de manglende fremskridt i Minsk-fredsprocessen blev vi enige om igen at forlænge de økonomiske sanktioner mod Rusland med 6 måneder. Herefter var der en kort drøftelse om Tyrkiet, hvor der var bred enighed om, at udviklingen i Tyrkiet er bekymrende, men også at man ikke bare kan vende Tyrkiet ryggen. Tyrkiet er NATO-allieret. Tyrkiet er en vigtig partner i forhold til blandt andet migration, Syrien, terrorbekæmpelse. Og det var der en bred erkendelse af rundt om bordet. Så var der en kort drøftelse om USA. På baggrund af Tusk og Junkers møder med præsident Trump. Andre, der også har mødt præsident Trump, bidrog naturligvis, og Kyberns præsident gav derudover en kort status for Kyberns-forhandlingerne forud for genoptagelsen af fredsforhandlingerne, der startede i går i Genève. Og så benyttede vi som ventet også lejligheden til at genbekræfte EU's fulde opbakning til Paris-aftalen. Inden møde blandt de 27, som jo fandt sted i kølvandet på EU-topmødet i det her såkaldte artikel 50-format, der redegjorde den britiske premierminister kort for sin nye regerings tilgang til Brexit, og hun bekræftede, at regeringens linje grundlæggende var uforandret. Det vil sige, at man fra britisk side fortsat ønsker at forlade EU, inklusive det indre marked og toldunionen. De, der eventuelt forud for topmødet havde gået og håbet på en opblødning af den hårde britiske Brexit-kurs, fik derfor en afklaring, kan man sige. Så på trods af, at forhandlingerne nu er gået i gang og kommet fornuftigt i gang for i mandag, så må vi desværre indstille os på, at Storbritanniens udtræden af EU uværligt vil få negative konsekvenser for os alle. På det efterfølgende møde blandt de 27 stats- og regeringschefer, var der en kort diskussion om den videre forhandlingsproces, baseret på tilbagemeldinger fra det første formelle forhandlingsmøde, som sagt fandt sted mandag op til topmødet, hvor vores forhandler Barnier gjorde status. Bær præg af, at vi fortsat er lidt i en venteposition i lyset af, at der nu først i denne uge er kommet en ny regering i Storbritannien, og derfor var der også tale om en generel statusdrøftelse. Og endelig fastlagde vi så jo proceduren for, hvordan vi senere på året kan træffe beslutninger om genplaceringen af de 2 agenturer, som i dag ligger i London, nemlig den europæiske bankmyndighed og det europæiske medicinalagentur. Det var meget fredeligt, og det tog vel 4 minutter, og var helt udramatisk. Og det kan så ikke tage som et varsel om, at det også bliver udramatisk og glidningsfrit, når den endelige beslutning skal træffes. Det kommer nok til at tage længere tid. Der er jo 22 lande, det vil sige 21 lande ud over Danmark, der har lagt billet ind på det europæiske medicinalagentur, så det sidste ord er jo ikke sagt om den sag. Men fint nok, at der nu er en proces, som i hvert fald også til en start er, kan man sige, meritbaseret. Det tror vi er i en dansk interesse. Det var, hvad jeg ville fremhæve fra topmødet den 22. 23. juni. Og det her møde i artikel 50-formatet, og jeg tror, man vil kunne høre, at det nogenlunde gik som forventet, og som jeg også redegjorde for, da jeg var her sidst, lige inden jeg tog afsted. Tak til statsministeren, og Kenneth Christensen Bernd har et enkelt spørgsmål. Værsgo, Kenneth. Ej, jeg har nu 5, men altså, det vi går ud fra, at vi tager dem alle sammen på en gang. Det første spørgsmål, det drejer sig om migrationssituationen, specifikt spørgsmålet om Italien, fordi i går der kunne man forstå, at der er tilgået kommissionen en henvendelse fra Italien omkring situationen i lyset af den her tilstrømning af mange afrikanere, som kommer over den centrale Middelhavsrute. Jeg vil bare
spørge statsministeren om det specifikt, altså Italiens problem i den forbindelse, var noget, der blev berørt på, på mødet. Så vil jeg spørge til spørgsmålet om, igen i forhold til, til migration. I lyset af den situation, vi jo har i Europa i øjeblikket, hvor vi jo har vel sagtens et terrorangreb på ugentlig basis, sådan stort set, om man, når man nu har haft lejlighed til at mødes med den amerikanske præsident, har overvejet spørgsmålet om at kopiere det amerikanske initiativ i forhold til indrejseforbud i forhold til specifikke lande. Nu er det jo sådan set fastslået, at det er lovmedholdeligt i USA. Spørgsmålet er, om det er i EU, men hvad gøres der i forhold til at, at begrænse tilstrømningen fra lande, som kan være terrorproducerende? Statsministeren sagde specifikt, at brugte udtrykket, at man var enig om at styrke indsatsen i forhold til migration. Hvad ligger der mere specifikt i det? Altså, gør man noget, der er anderledes, end, eller er der enighed om at gøre noget, der er anderledes end det, man har gjort hidtil? Eller hvordan mener statsministeren, at man har, har tænkt sig at, at styrke indsatsen i forhold til den centrale Middelhavsrute? Så omkring artikel 50-mødet, der har været meget snak om Theresa May, at hun nu har fået støtte fra Democratic Unionist Party. Jeg vil bare høre, om statsministeren kunne bemærke sig en, en ændring af tonen i forhold til spørgsmålet om Irland kontra Nordirland, i forhold til det, der var hørt hidtil. Og så vil jeg afslutningsvis spørge statsminister til, til det her spørgsmål om antidumping-told, fordi altså når vi har jo diskuteret det løbende i Europaudvalget med ressortministeren, og der har mit indtryk, tror jeg, og de fleste udvalgsmedlemmers indtryk været, at der var en meget, meget skeptisk linje fra Danmark i forhold til spørgsmål om anvendelse af antidumping-told. Og jeg, altså, sådan som jeg hører statsministeren fremlægge det her, der virker det som om, at der er en, en opblødning i den danske position i forhold til det spørgsmål. At man er mere lydhør over for anvendelse af antidumping-told og handelsmæssige instrumenter i forhold til andre lande. Og der vil jeg bare høre, om det er udtryk for, at man har lyttet til en nyvalgt fransk præsident, eller man bare har, kan man sige, rettet sig lidt ind i forhold til det, om man har ændret holdning i regeringen til spørgsmålet, eller om der i virkeligheden ikke er nogen ny holdning til spørgsmålet om anvendelse af antidumping-told. Jeg synes bare, at det statsministeren sagde her var ikke lige så kategorisk, synes jeg, som det udvalget tidligere blev præsenteret for ressortminister. Det var det. Tak til Kenneth Kristensen Berndt, og så er det Finn Sørensen. Værsgo, Finn. Jo, tak, og tak til statsministeren. Jeg kan jo se, at konklusionerne fra rådsmødet, at man også har diskuteret initiativerne på det militære område, det man kalder forsvarsområdet i det sprog. Og der drøftede vi jo sidst, inden statsministeren tog afsted, det her forslag fra kommissionen om en europæisk forsvarsfond. Og det kan jeg se, at konklusionerne, man bakker op om kommissionens oplæg, og der skal arbejdes videre med det, så skal jeg bare spørge statsministeren, om statsministeren bliver klogere på, om det så er en fond, vi kan deltage i kraft af vores forsvarsforbehold, og om det er noget, statsministeren synes, vi skal, hvis vi kan. Og så lige et spørgsmål til en formulering i konklusionerne om, at den her fond skal være baseret på sunde finansieringsmekanismer. Om det blev uddybet på rådsmødet, hvad det er for nogle sunde finansieringsmekanismer. Så det var den første klump. Det andet, det er, og det har sikkert ikke været nævnt, for så havde statsministeren nok nævnt det, men jeg vil alligevel spørge, om man i forbindelse med diskussionerne om frihandelsaftaler drøftede forhandlingerne med USA om TTIP-aftalen, eller om den bare bliver forbigået med tavshed, fordi alle oplever den som værende død, afgået ved døden. Og det sidste spørgsmål,
Det kan ministeren jo kun forholde sig til, hvis han er, ligesom jeg har nået at læse Berlingske Tidende fra i går. Og hvis statsministeren ikke har, så fair nok, så har jeg henledt statsministerens opmærksomhed på problematikken. Det er jo en usædvanlig skarp leder i Berlingske Tidende i Jyllandsposten i går. Jyllandsposten, undskyld. En usædvanlig skarp leder, lederartikel, som handler om, at to store italienske banker de er på vej til at gå ned, og at den italienske stat har fået grønt lys fra den europæiske centralbank til at bruge skatteyderens penge til at klare den lille proces. Det er rigtig mange milliarder, vi taler om. Og lederen her siger jo, at efter lederskribentens opfattelse, så er det jo en omgåelse af principperne i bankunionen. Fordi det her ender med, at det er de italienske skatteydere, der kommer til at sidde tilbage med gælden, mens der altså er nogle aktionærer i bankerne, der kommer til at score en gevinst ved det. Så jeg skal bare høre, om det er noget, man har drøftet på topmødet, og hvis man ikke har, hvis statsministeren ikke er opmærksom på problematikken, så vil der bede statsministeren sætte sig lidt ind i det, fordi det er da lidt skræmmende, fordi bankunionen blev solgt med den begrundelse, at nu skulle vi ikke se mere til det her, som vi så under finanskrisen, at gælden fra de store finanshuse bliver overdraget til samfundet, mens gevinsterne går i de private lommer. Tak. Tak til Finn Sørensen, og så er det statsministeren for besvarelse. Værsgo. Tak for det. Ja, det er klart, at situationen i Italien selvfølgelig blev berørt og var en del af drøftelsen om migrationsudfordringen, fordi det er jo der, hvor presset er for nærværende. Hvor der er sådan rimelig kontrol over andre indfaldsveje til Europa. Vestbalkanruten er lukket. Der er sådan nogle mønster omkring Bulgarien og nogle andre lande, man skal tage alvorligt, men sådan under en eller anden form for kontrol. Så er der jo fortsat et voldsomt pres over den centrale Middelhavsrute. Og alene de sidste par døgn, det vidste vi jo så ikke, da vi var til europæiske rådsmøde, men det ved vi så nu, har vi set et rekordstort influx med 12.000 over et par døgn. Og det er en udfordring. Det er en udfordring for Italien, men det er jo afledt af det potentielt også en udfordring for andre. Nu må sige, at der er jo for nærværende et system med grænsekontrol og andet, der gør, at der ikke sker den her voldsomme spredning op gennem Europa, som vi så i 15, men det skal tages alvorligt. Og det handler jo blandt andet om, at komme videre med det, der allerede er besluttet i forhold til at få en libysk kystvagt op at stå, at få de her partnerskabsaftaler med en række afrikanske lande til at levere. Og de ting venter vi, fordi det handler blandt andet også om at få landene til at levere lovet bidrag. Altså vi stiller jo med det, vi skal i forhold til vores størrelse, men der kunne med fordel godt leveres mere. Det er jo sådan, at man, uanset om man så vælger at have, kan man sige, sådan det humane, den humane kasket på i forhold til at undgå drukneulykker, eller man tager den kasket på, der handler om at begrænse influx til Europa, så når man den samme konklusion, nemlig en fordel at styrke kan man sige, bevogtning i libysk, på libysk søterritorium. Og det er jo der skal sættes ind. Og der har jo fundet en træningsindsats sted, og mere kan gøres, og mere skal gøres. I forhold til indrejseforbud, sådan en diskussion har der ikke været. Der er jo taget forskellige andre skridt til at sikre, at vi har et indblik i, hvem der krydser vores ydre grænser. I forhold til det med at styrke indsats, det har jeg for så vidt svaret på. Altså, der ligger jo beslutninger fra Malta-mødet om, hvad der skal sættes i værk ud fra sådan en holistisk strategi, som både handler om at forebygge migration i første række i de lande, som producerer migranterne, men altså også at styrke
Libyens mulighed for at kunne beskytte sine egne grænser, både i virkeligheden de sydlige grænser og også grænsen til Middelhavet. I forhold til artikel 50 og Irland, så skete der ikke noget på mødet, der gør, at der kan spores nogen nye tone. Altså, det som Theresa May selv gjorde til genstand for sit oplæg, det fremgår også af medierne, det var det her spørgsmål om, hvordan man ville håndtere EU-borgere i UK i sådan en overskriftsform omkring den her femårsgrænse. Det var sådan set det eneste sted, hvor der egentlig var noget, altså en konkretisering i forhold til, hvad man havde hørt før. Jeg er så bekendt med, at det her irske parti, Democratic Unionist Party, har jo støttet Leave, men har også gjort sig til talsmand for altså en blød grænseløsning i Irland. Men hvordan det sætter sig altså de facto i en britisk position, det ved jeg jo ikke endnu. Altså, og det er jo lidt det, der er cirkens kvadratur, altså hvordan man på den ene side forlader det, træder ud af toldunionen og det indre marked, og så samtidig ønsker at have en blød grænse på den irske ø mellem Nordirland og Irland. Det er der ikke nogen færdig model for endnu. Men er jo noget af det, der er baggrund for, at vi har sagt, at der ligesom er tre ting, som vi skal koncentrere os om i den første fase af forhandlingerne og sikre tilstrækkelig fremdrift på, før vi går videre. Nemlig grænser, altså det er jo sådan set det irske spørgsmål blandt andet, borgernes rettigheder og hele spørgsmålet omkring det finansielle mellemværende. Og tanken er jo så, at vi vel i oktober kan gøre status på, om der er tilstrækkeligt fremskridt på de tre, strækninger, så man kan komme videre. I forhold til Finns spørgsmål omkring Forsvarsfonden, så kan jeg nok ikke komme det frygt meget nærmere, end jeg var sidst. Altså, det er sådan, at det initiativ, som nu begynder at tage form i EU, det skal selvfølgelig vurderes op mod danske forbehold, og det gør vi jo ikke vold på. Langt hen ad vejen handler det jo om et forsvarsindustrielt udviklingsprogram, og vil jo derfor så være baseret på bestemmelser om industripolitik, og vil derfor i udgangspunktet ikke falde ind under vores forsvarsforbehold. Og som jeg også sagde, der var sidst, så kan man sige, at forbeholdet under alle omstændigheder jo gælder staten, og ikke borgere og virksomheder. Og jeg mener bestemt, at der er et pænt potentiale også for dansk industri i det her. Så har kommissionen stillet i udsigt, at man senere på året vil fremsætte et andet forslag om forskning på forsvarsområdet. Og hvis det får et forsvarspolitisk hjemmel, så vil det rimeligvis heller ikke komme i kambolage med vores forsvarsforbehold. Men det vil vi selvfølgelig løbende vurdere. I forhold til frihandel, så var der ikke nogen specifik drøftelse af sådan et transatlantisk perspektiv. Det var sådan i virkeligheden jo en bredere snak, der handler om, hvad vores tilgang til handelsaftaler. Grundlæggende er stemningen omkring bordet jo den, at dem skal vi søge at få. Og jeg tror, der er mange af os, der har et billede af, at der måske netop på grund af de signaler, der har været sendt fra Det Hvide Hus, og som man jo også har kunnet se i G7, hvor man ikke kunne ende en konklusion. Vi så det under danske formandskab i OECD, at vi ikke kunne ende en konklusion, at så er der jo, hvis ellers Europa kender sin besøgelsestid, en mulighed for at vække en interesse om at lave handelsaftaler med mange forskellige rundt i verden. Og noget af det, der står først for, er jo Japan, hvor der er rigtig pæn fremdrift i det, og hvor vi vil have et stille håb om, at man kunne ende nogle politiske drøftelser meget snart. Og derfor er det også min ret sikre fornemmelse, at hvis tingene modnes på den anden side af Atlanten på en sådan måde, at man kan genoptage drøftelser om en amerikansk EU-frihandelsaftale, så vil der være interesse i det. Jeg har ikke læst Jyllandsposten i går. Det beklager jeg, at jeg ikke har. Jeg fik ikke rigtig læst nogle aviser i går. Jeg er ude at cykle 100 km med 43 drenge
på kanten af samfundet. Der var heller ikke nogen af dem, der havde læst Jyllandsposten og helt lidt min opmærksomhed på det. De gik op i andre ting, men det vil jeg bestemt gøre nu. Altså, jeg kan sige omkring sådan mere generelt om, hvordan det står til i almindelighed, at vi havde, og det sagde jeg ikke, men vi havde også som en del af de her drøftelser jo centralbankdirektør Draghi til stede for at tegne et opdateret billede af, hvordan EU har det. Og det er egentlig et pænt positivt billede, altså det generelle billede af, at der er skabt altså millioner af arbejdspladser, siden vi ramte bunden. Der er rekordhøj europæisk beskæftigelse for nærværende, der er vækst i alle lande. Men det rokker jo ikke ved, at nogle lande er mere udfordret end andre, hvis man kigger ned under overfladen. Og det land, du refererede til, er nok et af dem. Men det er så bare en helt, helt overordnet generelt bemærkning. Så glemte jeg at svare Kenneth på spørgsmål omkring antidumping. Om der er en ny dansk linje. Nej, det er der ikke. Altså, vi er på frihandelsholdet, altså med det store F. Det er vi. Og det er der også en række andre lande, der er. Men jeg synes også, det er fair nok at sige, at der med afsæt i de hjørner, vi står i, jo er brug for at få en, kan man sige, en oplyst debat. Og der er jo et eller andet, altså der er et eller andet balancepunkt mellem at være åben og naiv. Og derfor er jeg sådan set meget tilfreds med, at man arbejder videre med at få analyseret nogle af de her ting. Fordi det er klart, at hvis det bare er kan man sige, et skjold for protektionisme, eller et skjold for at beskytte noget, der er ukonkurrencedygtigt, så dur det ikke. Men vi har jo handelsrelationer også til lande, hvor man må sige, at der er en anden erhvervsstruktur, end den vi kender i Europa, hvor der er et andet statsligt engagement, hvor der måske også er et andet perspektiv, altså tidsmæssigt perspektiv i de investeringer, man foretager. Og at trække det med ind i de her diskussioner, det synes jeg sådan set er fornuftigt nok. Tak til statsministeren, og det har givet anledning til en ny runde. Kenneth Christensen Berg, værsgo, Kenneth. Tak for det. Ja, vi fortsætter lidt i migrationssporet, fordi statsministerens udmærkede partifælle Marcus Knuth kom jo her for nogle dage siden med et udmærket forslag om at sanktionere de her NGO-organisationer, som arbejder i Middelhavet for at samle de her migranter op og sejle dem i land i Italien. Og det er jo, kan man sige, glimrende, hvis vi i Danmark kan sanktionere dem, de der NGO'er, som kan man sige, får penge fra Danmark. Det kan vi jo fint klare selv, men hvis det skal have meget stor effekt, så kunne det jo være fint, hvis man på europæisk plan lavede sådan en sanktionering af de her NGO'er. Så jeg vil bare spørge statsministeren, om det er noget, der kom op på rådsmødet, eller det er noget, som statsministeren vil arbejde videre på, når nu Marcus Knuth har fået den her rigtig gode idé. Så vil jeg også spørge i forhold til noget, som jeg i hvert fald kunne se har været oppe, men som jeg ikke ved, om er en del eller har været drøftet på rådsmødet, og det er spørgsmålet om den her noget for noget problematik i forhold til de lande, som man indgår aftaler om tilbagevisning af de her asylsøgere eller migranter, hvad vi nu skal kalde dem. Jeg kan ikke huske, hvilke lande det var, der nævnte det, men det blev i hvert fald nævnt, at det måske kunne være, altså med fordel kunne træffes de beslutninger, man sanktionerede dem i forhold til visa. Altså forstod jeg det på den måde, at lande, som ikke var villige til at hjemtage de her mennesker, som fik afvist anmodning om asyl, ikke fik adgang til at søge visum i Schengen-visum i Europa. Hvad statsministeren, om det blev drøftet på mødet, om hvad statsministerens holdning er til det, fordi der er jo ikke nogen tvivl om, at det er et effektivt, tror jeg, middel, hvis de her lande ikke fik adgang til, at deres borgere, deres lovlige borgere, kunne rejse ind i EU, fordi de fik afslag på visumanmodninger. Den sidste ting, jeg lige vil berøre, det er i forhold til igen Italien, hvor jeg kunne forstå, at den italienske regering havde truet med at lukke de italienske havne,
således at de her skibe, der samler de her migranter op, skal sejle til de respektive lande, hvor de både, som samler dem op, er flaglande for. Om det også var noget, der blev berørt på det europæiske rådsmøde, om minister og statsministeren har nogen anelse om, hvorvidt at det vil påvirke Danmark på en eller anden måde, hvis Italien gjorde alvor af det. Tak til Kenneth, og så er det Finn Sørensen. Værsgo, Finn. Jo, tak, og tak til statsministeren for svaret. Lige til svaret i forhold til denne her forsvarsfond, så siger statsministeren, at forbeholdet gælder staten og ikke virksomheder. Ja, men man må da håbe, at danske virksomheder også respekterer forbeholdet. Det kan vi jo så få opklaret senere hen, om der gemmer sig en eller anden større problematik i den skelnen. Men mit spørgsmål er, hvor skal pengene komme fra til den der forsvarsfond? Det kan være, at jeg kunne og burde have læst mig til det i de mange papirer. Men det er vel det afgørende spørgsmål, især hvis man vil lave den skelnen, som statsministeren nu lægger op til. Hvad angår lederen i Jyllandsposten, så vil jeg helt sikkert have prioriteret på samme måde som statsministeren, hvis jeg skulle vælge mellem at læse Jyllandsposten og få en god lang cykeltur sammen med nogle drenge, der trængte til noget frisk luft og noget motion. Så det er ikke nogen kritik. Men jeg er glad for, at statsministeren vil læse den, fordi jeg knev mig lidt i armen, da jeg læste den artikel, for jeg tænkte, hey, hvad er der sket? Har Jyllandsposten udlånt sin lederplads til mit eget partis finansordfører? Fordi så skrab var kritikken altså af det, der foregår. Så jeg håber, at statsministeren vil dyrke det, også fordi den danske kommissær Margrethe Vestager har jo godkendt denne her transaktion og siger, at det er ikke konkurrenceforvridende. Så mange tak, hvis statsministeren lige vil orientere sig lidt i det og eventuelt tage en samtale med den danske kommissær i den anledning. Tak til Finn Sørensen. Hvis man i hvert fald siger, så er det da en ny linje, i hvert fald, at Jyllandsposten har lagt, hvis det er, at det skulle være talrør for Enhedslistens finansordfører. Men så er det statsministeren for besvarelse. Værsgo. Tak for det. Men jeg er virkelig glad for, at vi har altså ens prioriteter. Finn Sørensen, ja. Jeg skal nok søge at orientere mig i det. Og taler jo også jævnligt med kommissær Vestager, og det er jo rigtigt, hun er dansk, men altså, der er jo ikke nogen særlig instruktionsbeføjelse eller andet der. Ja, altså i forhold til det andet spørgsmål, jamen pengene kommer fra EU's budget, altså, og hvis det er ligesom er hjemlet i forskning og udvikling, jamen så ligger det også sagens natur, at pengene kommer derfra, og også at vi så kan have adgang til dem. Det vil det korte svar på det spørgsmål. I relation til Kenneth Christensberg, der er altså noget for noget, så er det jo et koncept, der ligger i det med de her partnerskaber, hvor vi i første række har defineret fem afrikanske lande, og det gav den høje repræsentant, altså udenrigsrepræsentanten, en status på, og det ærlige svar er jo, at der er lidt forskellige fremdrift i forhold til de forskellige lande, og det der hjemsendelsesperspektiv, der er ikke de store resultater endnu. Det skal der presses på for. Jeg tror, det kræver et fortsat stort engagement, og det var i hvert fald den drøftelse, der var. Altså herunder også et engagement fra EU-landenes ledere, udenrigsminister og andre, altså man engagerer sig direkte politisk i forhold til de der lande. Det er jo ikke enkelt. Altså, og nu prøver jeg bare på at altså, give et helt åbent og ærligt svar på det. Det er ikke enkelt, fordi nogle gange støder man jo på den mur, der hedder, at hvis man skal nå resultater, så kan de ikke være highlightet offentligt. Fordi de der lande har jo også en offentlig opinion, altså et eller andet sted er der også vælgere,
eller hvordan det nu er skruet konkret sammen, men i hvert fald en offentlighed, man skal spejle sig i. Og i mange af de her lande, der er det jo en forretningsmodel. Altså det er jo en indkomstkilde for landet, for borgerne, at man sender folk afsted, og de sender penge tilbage. Og nu skal vi så engagere nogle politiske ledere i at sætte en bremse for det. Det har også mange facetter, og det er ikke for på nogen måde at tage deres parti, det er bare for at prøve at beskrive kompleksiteten i det. Og derfor kræver det stor vedholdenhed i forhold til de lande, at få dem til at forstå den her balance i, at en håndsrækning til udvikling forudsætter også, at man ikke producerer nye migranter. Og lydigheden overfor det er forskellige lande. Og der er vel et generelt ønske hos udenrigsrepræsentanten om, at de 27-28 er det jo aktuelt medlemsland engagerer sig mere i det her, og det forsøger vi jo også at gøre fra dansk side for at understøtte det her noget for noget synspunkt. I forhold til de her NGO-skibe, så er jeg fuldstændig enig i, at det er totalt absurd, hvis vi så at sige afløfter menneskesmuglerne for den opgave, de tager sig betalt for. Altså, og det er selvfølgelig dansk perspektiv i, det skal jeg ikke kloge mig på, det må man kigge på. Der er i hvert fald ikke nogen danske ambitioner om at understøtte nogen, der gør det. Og jeg forstår også godt, at Italien, det var ikke et tema på topmødet at komme til efterfølgende i lyset af de aktuelle tal, gerne vil sætte en stopper for det. Fordi det skaber jo en pull-faktor uden lige, hvis der er et setup, der gør, at kommer man op i en faldfærdig gummibåd, altså, så er man sikker i havn på den anden side med gode menneskers hjælp. Uanset hvad det er båret af, altså, så får det bare problemet til at vokse. Så det bør man bestemt sætte en stopper for. Og den anden side af det er jo netop også det, jeg sagde før om, og så at styrke den libyske kystvagt, så at folk tages op, inden de kommer i internationalt farvand. Det er nok, hvad jeg kan sige om det for nærværende. Altså, jeg vil jo sådan set, det ligger jo det, jeg har sagt, hilse velkommen, hvis Italien spiller det her med en vis fasthed. Hvad det så kan betyde afledt, det har jeg ikke noget detaljeret indblik i nu. Hvis ikke man kan komme i land i Italien, så må man vel søge i land i nærmeste sikre havn, vil jeg tro. Det må være mekanismen i det, men altså, det er jeg ikke vidende om. Men selve det forhold, at man eventuelt fra italiensk side vil sige, nu går vi til det her med en anden grad af fasthed, det vil jeg sådan set kun hilse velkommen. Fordi der er kun én måde at få håndteret det her på ultimativt. Og det er jo ved at få ødelagt den her forretningsmodel, som i virkeligheden bringer meget ulykke med sig. Fordi for de mennesker, der lader sig lokke, altså så er det jo med livet som indsats. Og så med en stribe afledte udfordringer på det europæiske kontinent bagefter. Ja. Tak til statsministeren, og det har givet anledning til et nyt spørgsmål fra Finn Sørensen. Værsgo, Finn. Jo, tak. Egentlig havde jeg holdt mig lidt tilbage der, fordi det er jo en stor diskussion og en løbende diskussion, men jeg synes alligevel, at statsministerens seneste svar giver anledning til dels en kommentar og dels et spørgsmål. Og kommentaren går vel på, det er så også et spørgsmål til statsministeren, der er vel kun én måde at løse det problem på med de mange flygtninge. Og det er at hjælpe til med at sørge for, at der er nogle vilkår i de lande, flygtningene flygter fra, så de ikke behøver at flygte. Fordi så længe der er grund til at flygte, så flygter folk jo uanset, hvad man aftaler i det europæiske råd og alle mulige andre steder. Det er jo det, vi har set de sidste mange år. Og så længe der er behov for at flygte, så vil der også være desværre jo grobund for det, statsministeren kalder en forretningsmodel, altså menneskesmugling og grov udnyttelse af mennesker i nød. Og det er vi enige om, at det skal vi bekæmpe, og det skal vi undgå. Helt sikkert. Men problemets
årsag, og roden ligger nok et andet sted jo. Og så bare det spørgsmål. Mener statsministeren, at der vil være færre, der flygter, hvis der er flere, der drukner? Tak til Finn Sørensen, og så er det Jan E. Jørgensen. Værsgo, Jan. Jo, tak. For at holde folk i lejre i Afrika og så videre, og sørge for, at de ikke kommer til Europa, så vil det jo kræve en massiv økonomisk indsprøjtning. Og samtidig står I ikke over for den udfordring, at vi skal spare de her cirka 16% som følge af Brexit. EU's budgetter hænger sådan sammen, at en meget stor del af det bliver brugt på landbrugsstøtte og fiskeri, og så kommer de her strukturfonde, altså økonomisk, social sammenhængskraft osv., og så bruger vi jo også mange penge på det, man kunne kalde altså udviklingsmidler. Ganske mange. Jeg har selv lige været på rejse til de palæstinensiske områder i Israel, og kan se, at der er EU jo sådan set en af de eneste, som er til stede og som gør en forskel. Men hvis vi i en situation, hvor vi skal spare, fordi briterne ikke længere vil være med i EU, og samtidig skal bruge noget mere på at begrænse den her flygtning og migrationskrise, hvordan løser vi det? Er det din vurdering, at vi får sådan en eller anden stor nytænkning af hele måden, hvorpå vi skruer EU's budgetter sammen. Tak til Jan E. Jørgensen, og så er det Peter Hummelgaard. Værsgo, Peter. Jamen, det var både i opfølgning på Jans spørgsmål, fordi det var faktisk også lige for at spørge, om der var nogle vendinger på topmødet omkring EU's fremtidige budget. Altså nu så vi nogle af de første tanker, der var ude i går, men statsministeren, han synes jeg jo selv, meget nuanceret hele tiden skildrer, hvor kompliceret den her situation den er. Og bare for en kommentar til det, som Finn Sørensen siger, at det er jo ikke, altså den tilstrømning, der sker nu hen over Middelhavet, statsministeren var også selv inde på det, er jo ikke for langt de flestes vedkommende flygtninge. Altså top 3, der ankommer til de syditalienske kyster, er jo fra Nigeria, Bangladesh og Guinea. Altså det vil sige langt hen ad vejen nationaliteter, som ikke umiddelbart har et konventionsbestemt beskyttelseskrav. Og det vil sige, problemstillingen er lige så kompleks, som statsministeren selv beskriver. Og det gør jo også, bare for at understrege det, som Jan E. Jørgensen spørger ind til, altså, der måske er et behov for, også i lyset af den diskussion, der kommer af Brexit, at få et mere indgående diskussion af, hvad er det, vi prioriterer vores fælles midler på i forhold til, hvad der er vores langsigtede fælles europæiske interesser. Det var bare for at spørge, om der var nogle vendinger på det, og måske også, hvad statsministerens synspunkter er på det. Tak til Peter Hummelgaard, og så er det statsministeren for besvarelse. Tak for det. Og de sidste to spørgsmål fra Jan og Peter er jo meget, meget, meget store spørgsmål, og de var ikke til genstand for nogle drøftelser på det her konkrete topmøde, men det kommer jo rundt hjørnet, når man skal snakke nye mellemfristede budgetrammer i EU, og så får vi jo rig og lejlighed til at vende tilbage til det. Men I beskriver jo meget pænt begge to den kompleksitet, der er i det her, altså fordi der vil være mange krydsende hensyn, og vi vil jo blandt andet møde ind i det med en ambition om, at man skal fastholde den her 1%-målsætning. Og ikke booste budgetterne, og det gør jo, at når Storbritannien som nettobidragsyder forsvinder, altså, så snarere mangler der jo penge end det modsatte, ikke? Så tingene kommer under pres. Situationen er vel den, at så længe man ikke har nivelleret forskellene helt ud i levestandard, altså, så vil der være et incitament til at flytte sig. Det nytter jo ikke at være naiv omkring det. Altså, for ja, når der bliver spurgt fra Finns side, om jeg ikke er enig i, at det handler om at sørge for, at der er nogle vilkår, der gør, at man ikke skal flytte sig. Du brugte ordet flygte. I forhold til, der skal være nogle vilkår, man ikke behøver at flygte, helt enig. Altså, det handler jo om at undgå krig og forfølgelse og naturkatastrofer. Altså, ting, der ligesom kan statuere, at man er troet, og derfor er flygtning. Helt enig. Men i forhold til det med at flytte sig, altså at sige, at menneskeheden har jo altid forsøgt at flytte sig, ikke? Og hvis græsset er lidt grønnere hos naboen, så vil der være et incitament til at flytte sig.
Og hvis vi ligger en strategi, der alene hviler på, at nu skal vi sørge for at få løftet leveniveauet i Afrika op på et niveau, så der ikke er noget objektivt incitament til at drømme om en bedre fremtid i Europa, så er det et meget, meget, meget langsigtet projekt. Altså, og derfor er det jo nødt til at gå på mere end et ben. Altså, det er jo noget med, at vi er nødt til at beskytte vores grænser, vi er nødt til at sætte nogle barrierer op, og så er vi også nødt til at prøve at se, om vi kan gøre noget ved at mindske incitamentet til at flytte sig. Og der indgår mange ting i den ligning. Og ja, jeg synes, det spørgsmål, du stiller mig, det er formuleret meget firkantet, men det er da klart, at man kan sige, omkostningen ved at sætte sig i bevægelse, altså den er da også bestemmende for ens lyst til at gøre det. Og derfor siger det sig selv, at hvis man har lavet et setup, der gør, at hvis man træder ud i vandet, så er der nogen, der samler en op og transporterer en ind i Europa. Altså, så er omkostningen mindre, end hvis ikke der er nogen, der samler en op. Altså, de sammenhæng er der jo. Og derfor er vi da nødt til at angribe det her altså med en eller anden form for holistisk indfaldsvinkel, hvor vi gør mange ting på en og samme tid. Altså beskytter vores grænser, insisterer på at sende folk tilbage, opruster de lande, der har grænser op til Europa, så de kan beskytte deres grænser, investerer i udvikling i de lande, der genererer de her migranter, stiller nogle krav omkring den udviklingshjælp, noget for noget. Altså, der er der ikke anden metode end det. Altså, det vil jeg i hvert fald argumentere for. Det tror jeg er svar på dine spørgsmål. Og de der lidt tungere spørgsmål fra Jan og Peter, den kommer vi jo med bestemthed tilbage til. Tak til statsministeren. Der er ikke flere på spørgelisten, så vi vil sige tak for afrapporteringen og god sommer, når du når så langt. I måde. Tak.